godt bestilt arbejde af Armstrong der hos Tyler Hamilton. Virker meget mere overbevisende end forleden i pionererne. Vi ser, hvordan det holder. Det ser ud, som om han har fået samling for tropperne. Jo, det er stadigvæk det spørgsmål. Gav han den fri, så de var klar til de næste store bjerge? Og han selv var i så forrygende form, som han vil vise til. Christophe Monroe. Imponerende. Den ene sandhed efter den anden vil komme til at suge som ørerne på os på denne opstigning. Og her Matan. Eller resterne af ham. Ja. Ja. Han har dog fået noget ud af dagen. Nogle point til bjergtrøjen. Eller til konkurrencen om bjergtrøjen, hvor han er på anden pladsen. Bartoli er en af dem, der er smidt af. Ja, forløbig status quo, men det allerstærkeste. Eras. AV er det er de forreste. Det må ikke være nogen dårlig mand for Ulrik at have siddende fremme her ved Nukarov. Nu viser han sig som den store hjælper. Otero og AV. Ja, det ligner noget. Det er noget, der kan bruges af deres respektive chefer, om man så kan sige. Kilometer til toppen. Altså Costa. Ja. Og nok godt brugt Tyler Hamilton. I fuld gang med at bruge, hvad han har. Med Livingston på hjul. Armstrong stadig godt siddende. Pantani. Ulrik. Pantani er med. Vi så det før, han kørte meget, meget flot og let op til Armstrong. Det vindes derude. Skatin er der. Ja, skal et stort hul ned til den næste gruppe. Hamburger ikke synlig i den forreste del. Til gengæld Ochoa, bjergtrøjen. Her Moreau til venstre og Sylle. Sylle, der udtrykker, eller hvis ansigt udtrykker al den smerte og lidelse det her, det er. Hugger. Og han har måttet slippe. Den første gruppe heroppe. Ja, det er de første her. Ja, jeg mener, at det stadigvæk. Men først er de store. Først er de store, og Christophe Monroe også. Sad med 2 omkring sig. Men for Festina-mandskabet, der sidder Casero. Virein. Pantani. Escartin. Ochoa. Og så angrebet stop. Det er Vinokurov, der prøver at køre væk. Potero går efter ham. Det er altså de forreste. Igen over Dannebro. Vinokurov
Der ligger nummer 26 i klassementet, 11.39 efter, men helt 100% arbejder for Jan Ullrich. Men det kunne se ud som om de har overtaget Kjelmes taktik. Djævlen Senep, den tyske Senep, eller Senf, som man hedder. Her er den gule. Ochoa, bjergtrøjen, og Jalabert, og så Pantan op i ring. Otero helt fremme. Vinokurov koger lidt. Otero må man sige, har gjort sig usandsynligt brugbar for sit hold, for Escartin. Altså en schweizisk nedtur. Flaget, men Sylle i vanskeligere. Escartin. Også han slipper. Escartin forsvinder. Og Jimenez i vanskeligheder. Hervé sidder der, og Ochoa måtte slippe. Og det er fortsat Djurs Postel. Pantani i vanskeligheder. Også han og Jalabert smidt af. Her er vi sidder med. Og for Festina gør det nu Beloki. Ja. Stor overraskelse Beloki. Baskeren, der har trådt igennem i det her løb, sidder sammen med Armstrong. Rask kæmper for at komme op igen. Og Pantani, ja. Og Jalabert. Det er Ochoa, ser lidt vanskeligere ud. Pascal Hervé bag ham. Livingston, der sidder tempoet. Og Armstrong og Ullrich. Hvilke turbord. Så det bliver mere og mere renset, kan man sige, mere og mere renset. Det mest overraskende, det er virkelig den unge basker, Beloki, som kørte meget, meget stærkt på Pyrenæ-etappen, og som igen i dag er med. Og Iras er med. Moreau i vanskeligheder. Det kan blive en omkostelig affære klassementsmæssigt for Moreau. Og to holdkammerater siddende her. Og siger Casas, og Pantani ved at få kontakt igen. Og lige foran ham. Det var Vinokurov, som er faldet ned, må det ikke? Og så Jalabert også frem. Det er trods alt noget af en oprejsning for Jalabert i dag, at han kan få det til at løbe rundt. At han ikke er gået moralsk ned, som vi har set så mange gange i Tour de France. At han ikke kan tåle at falde ned på en stor etape. I dag er det som om, han prøver at finde sig selv og finde sine grænser. Og de ligger meget ret højt ud. Der venter frygtelige stigninger. Otero. Tages. Livingston. Man kan vel næppe sige, at US Postal-mandskabet ikke er stærke nok. Nej, det kan man ikke. Det får man altså en helt anden slags svar på i dag, hvor det er Livingstons pres, og ikke Armstrongs, der laver så stor ravage blandt favoritterne. Joachim har været der. Tyler Hamilton ikke mindst her på første del. Men i den afgørende fase her, hvor vi ved fra tidligere årgang af Mont Ventoux, hvor det virkelig gælder. Og dermed med det tempo, der er blevet sat af Tyler Hamilton først, og så er Ochoa, og så er Livingston. Ja, det gør jo, at der ikke er nogen, der kommer afsted, og det vil sige, at han ikke kan blive angrebet langt udefra, og dermed bliver han ikke truet i klassement. Pascal Hervé. Så hvis
slut for hans vedkommende. Ja, han fik ikke nogen egentlig, han fik overhovedet ikke nogen strategisk betydning for, sådan som situationen var. Men Virenque har ikke været i stand til at holde sig løs. Han skal være glad for at hænge på i Livingston. Det er en taktik, der lykkes fuldstændig for Armstrong i dag, indtil nu. Jalabert igen sat af. Han kæmper. Men den er svær. Klassementet ligger Jalabert nummer 18, 8.01 efter. Og nu ser han bagen af Pantani, der også ser ud til at have problemer. Han hænger hele tiden. Vinokurov, Virenque, Botero, Eras. Skatin er så også væk. Vinokurov og Jalabert lider. Undskyld, Pantani. Livingston fortsat. Og jeg lover dem, Armstrong er parat til at svare på hvad som helst. Vinokurov brugt op. Hele tiden for at lige hale sig med Pantani. Virenque ser betydeligt mere ubesværet ud, Virenque. Ulrik ude i venstre side. Men Armstrong befinder sig godt der. Der er ikke nogen, der i den gruppe her, der udover Pantani, der så ikke ser ud til at have kræfterne til det, men der har den eksplosivitet, der skal til at træde væk i det her tempo på stigninger af den her par. Ja, han er ved at få et comeback igen, Jalabert. Se dem lige der i hjørnet, hvor Pantani igen hænger. Kilometer til mål. Fortsat Livingston. Eras kigger på Armstrong. Han kan. Og nu gør han det. Eras kører. Det er stadig Virenque rejste sig, men Eras kører væk, og så kommer Armstrong. Armstrong lukker op. Det gule gashåndtag i bund, og omgående bare synet af det. Ja, det gør af Eras. Han holder igen. Virenque. Botero stadigvæk med. Hvad kostede det? Ulrik sidder også på. Pantani væk. Og Belocchi sidder med. Belocchi. Eras. Men Armstrong. Det var dog et drøn, han igen trådte igennem med. Ulrik sidder, som vi kender ham, stille, trækkende. Bruger ryggen, lænden. Hvad bruger han? Jalabert, han bruger vilje. Ja, det gør han, og det gør han godt i dag. Det må man sige. Man må tage hatten af for, at Jalabert i dag ikke bare falder ned, men er klar over, at han skal og har mod til at forsvare sit begrænset tidstal. Nu kigger Pantani ikke efter Poli, han kigger ikke efter toppen, han kigger ned i asfalten. Klar over, at det her nok er overstået. Det var omkring det her sted med den tynde bevoksning, at Simpson i sin tid begyndte at zigzagge. Han faldt, og tilskuere bragte ham op på cyklen igen. Zigzaggede han igen og faldt en gang til, så bar de ham ud på ved siden. Og så gav ham kunstig åndedræt med munden, mund til mund. Og så kom Dr. Dimas og prøvede at få ham i live. Det bragte ud af helikopter og døde på vej til hospitalet. Tom Simpson i 1967, 13. juli. Datoen her 13. juli i morgen, eller den 14. juli, den kan
Armstrong formentlig også fejrer på Siljedagen i den gule trøje. Geraint sidder fremme. Ullrich kigger sig omkring. Ullrich lægger måske an til angreb. Navnene på de forreste. Ullrich øger tempoet. Armstrong stående. Pantani lige bag dem igen. Det er utroligt, at han kom tilbage. Sætter sig ind i et godt tråd. Og kommer altså frem mod gruppen igen. Her op at stå. De kendte accelerationer. De små ryg fra Pantani. Op mod gruppen. Så formen, ja, den er det måske ikke helt så optimal som det år, han vandt. Ja, det er den ikke, kan man sige. Eller også er den blevet bedre hos Armstrong. Men han er med. Han slæber sig tilbage. Han viser virkelig det, som han sagde. Jeg vil gøre alt, hvad jeg kan for at påvirke det, for at vinde en af de store etapper. Han bruger nærmest de her etapper til at komme i form på. Altså at træne sig i form på, så vildt som det overhovedet lyder. Og det samme gælder jo i nogen grad i Ullrich. Ja, der nu styrer tempoet i front. Kigger tilbage på Armstrong. Belocchi lige bag ham. Så Botero, Eras. Ullrich der er 4-14 efter den gule trøje her. Armstrong i klassementet. Geraint sidder med. Og Geraint virkelig tilbage i forreste geled. I klassementet nummer 11, 6:59 efter. Det er Sylle, Jimenez væk. Det må vi sige, det er virkelig notable folk, der er stået ud. Ja, især efter den indsats, som vi så Banesto-mandskabet lave. Først på den flade strækning hen til bjerget til Mont Ventoux, og så bagefter på starten af opkørslen. Ja, det var noget, de slet ikke kunne leve op til. En taktik, som var alt for offensiv fra deres side. Og her er Jalabert alene. 15 sekunder op til de forreste. En for en mand udstrålende det han gør. Ja, der kan det være 15 år. Ja, det kan det. 9 kilometer for de forreste. Og Pantani stadigvæk kæmpende som en elastik. Ja, det er en frygtelig situation. Det plejer at være de andre, der skal hive i elastikken. Nu er det ham. Han gør det. Ullrich fortsat hårdt kørende, og så angriber han. Øger tempoet. Det er hans måde at gøre det på. Han har ikke de små kraftfulde eksplosioner. Og så kommer Armstrong. Armstrong frem. Vil ikke risikere, at der bliver huller. Han skal til at køre op. Selvom man kører sin egen, eller kører helt sig selv her. Det er rast lige efter ham. Pantani 8 sekunder efter. Jalabert 15. Ullrich ser gult. Ja, om 10 sekunder vil Pantani se sit navn på vejen. Men Banesto fuldstændig væk. Onse også helt væk. Og det er Jalabert trods alt. Der er inden for rækkevidde med de 15 sekunder. Det er uvandt. Godt tegn, at han ikke er gået ned på det her tidspunkt, som vi har set så ofte før.
er stadigvæk fast i den tynde tråd. Han kan på de sidste 8 kilometer smide oceaner af side. Virenque. Men fra øverste del af klassementet kan vi også konstatere, at navne som Moreau, Wouters, Luttenberger, Beltran, Ochoa, Jimenez, Casero, Bartoli, Olano, Sølle. Ja, det er jo en lang række. Escartin er væk. Men er 2 Kelme-folk stadigvæk er med. Og Heras, en lille eksplosivt kørende rytter, der virkelig kan bjergene. Otero, der har ligget længe i udbrud og kørt for bjergspurter. Virenque, der nærmest tvinger sin cykel frem med ryg fra side til side. – 8 kilometer og 8 frygtelige kilometer med alvorlige stigningsprocenter på de sidste. Ja, på den sidste helt ubeskyttede zone af bjerget. Hvor de også vil komme op i den kraftige vind. Her Pantani. Og i alle facetter udtrykker, hvad det her er og hvad det koster. Vi kan se, at han er langt efter nu, langt mere end de 8 sekunder, der før var noteret. Ulrik, han har valgt det klogt. Han sætter tempoet. Men forskrækkelsen, den kommer måske fra Heras. Den acceleration, Heras lavede. Det var nok til at sprænge. Altså, det er endnu flere elementer fra udbrudegruppen. Hvornår kan han gøre det igen? Det skal man være forberedt på, og det er rigtigt. Ja, nu snakker de. Vi ser lige, de snakker sammen. Ja, det gør man. Otero og Heras. Men den, der sidder mest komfortabel, det må vel være Armstrong, der kan sidde på hjul der hos Ulrik. Nu vil Ulrik gerne have Armstrong frem. Ja, det er tydeligt. Lad os lige se, hvordan han så ud. Kaste et blik i øjnene på ham. Det er jo noget, de virkelig kan. Læse hinandens tilstand. Ja, kigge hinanden ind i øjnene. Spytter, eller klar til at undskylde, og lige ved at ramme rytteren på indersiden af ham. Og hvad kan så denne her unge Bilotti? Hvad kan han? Ingen ved det. Er nummer 6 i klassementet, 5.23 efter. Og må for længst nu have passeret Christophe Moreau, der var 5.18 efter. Men det er givet, at Kelme vil prøve at få den her gruppe til at eksplodere, hvis ikke Armstrong når at tage over inden og køre det sønder sammen, som man gjorde på Otakam. Ja, for det virker jo ikke trods alt som om, at Ulrik har en ekstra styrke, som er tilstrækkeligt til at kvæle Armstrong, bare med de føringer der. Det virker slet ikke så. Nej, for Armstrong kan accelerere. Kan sætte angrebet hårdere, kraftigere og voldsommere ind end Ulrik. Med det lille gear, han altid træder Armstrong.
Så forskelligt fra Riis. 7,4 kilometer. Her er Beloki. Baskeren, der virkelig er braget ind i løbet, braget op i klassementet nu. Et gennembrud, absolut et gennembrud. Og Festina, det er et lille mandskab, eller hvad siger jeg, det er et nye mandskab, nye Festina-mandskab, som man bestemt ikke havde regnet med, vi gør sig gældende overhovedet i det her løb. Med navne som Lino Madois. Wüst skulle være den, der tog en etapesejr. Sprinteren Wüst, han er gået udgået på grund af en halsbetændelse. Også Tom Steels ude af løbet, og det betyder, at Sabi sidder komfortabelt i den grønne trøje. Han skal bare ind på tidsgrænsen, så får han den. Men så har Festina altså pludselig et kort som Beloki at spille ud. Først Moreau som overraskelse, og så Beloki som endnu større overraskelse. Ja, det må man sige. Det er virkelig en måde at træde frem på, som er helt uventet. Og i de terrænger, hvor man ikke kan gøre det ved en tilfældighed. Det kan man kun sige gift til. Ja. Der er ingen tilfældigheder i det her spil. Ulrik fortsætter. Malende, hårde, trød, Armstrong. Ja, det er lige før, han var faktisk nok til at blinke til ham. Otero lige efter, Beloki. Men altså også Virenque. Hængende. Pantani 17 sekunder. Før var det 24. Det vil sige, at han tager ind. Jalabert har fået selskab 35 sekunder efter. Der skal det virkelig lykkes for Pantani at komme tilbage igen. Og her toppen. De nøgne kendskærninger. Det har sagt. Fuldstændig barskt landskab. Fuldstændig udsat. Det, som har kvalt så mange, det, som har skabt de store dramaer i denne her legendariske bjergshistorie. Her er Pantani. Pantani nærmer sig. Og så kører stop. Beloki forrest. Virenque lige efter. Så der vendt fuldstændig bøtten vendt på hovedet. Ja, det må man sige. Armstrong Ulrik bagest. Eras. Ja, man siger, at Ulrik ikke udsætter sig så meget, som han til kan virke, når han ikke kører stærkere, end han gjorde i dag. Altså ikke mere vildt i føringerne. Og så udsætter han sig for at blive overrasket fra de hurtige spanier, fra især Eras og fra Virenque selvfølgelig. Så må ikke den er godt nok tænkt. Pantani kun 6 sekunder efter. Han kommer her. Ja, det er lige momentet der, efter Ulrik har nedsat pressionen. Det er lige momentet, han kan komme op. Det er klart. Og der gør han det. Klister sig på ny på de forreste. Ja. Hans popularitet som rytter, den er uomtvistet. Det ses tydeligt på publikums reaktioner, der hvor de ser ham komme tilbage. Virenque. Beloki. Masser af Dannebrogsflag. Nærmest en flagallé. Og så også selvfølgelig Stars and Stripes. Og Virenque, Chacha, her er de franske opmuntringer.
Kasia, det er Jalabers øgenavn, kælenavn. Virenque. Beloki sidder helt roligt bag ham. Og den tyske tank Ulrik lurende 3. position. Og så selvfølgelig Armstrong lige efter ham. Og så Pantani angriber. Pantani går i angreb. Eras går straks efter ham. Men Pantani angriber. Manden, der har været så meget i krise for et øjeblik siden, var 24 sekunder efter, rejser sig og kører væk. Sammen med Eras. Hvad er svaret fra Armstrong? Ulrik kører. Og så er det Beloki, der går hen og lukker hullet. Ja, Armstrong tager det meget godt blod i, det må man sige. Og det er han også grund til at gøre. Ja, det er fantastisk, og han gør det igen. En gang til, Pantani. Han kommer ikke rigtig væk den her gang. Jo, der prøver han igen. Fænomenal acceleration. Nu ser han kommer væk. Det giver virkelig motivationen. Det øger den. Vitaminer. Eras, han var afsted. Og Ulrik. Armstrong kommer nu. Nu bliver han nødt til at svare simpelthen. Og Pantani i den vante stil med de hele tiden temposkiftende opad, op at stå, ned at sidde, op at stå. Eras prøver at trække det sammen, men han øger igen Pantani. Klassementmæssigt kan Armstrong tage det rimelig roligt. Men nu kommer han kører med. Eras igen. Botelho nu lige bag Pantani. Det var dog nu bendig vilje, han viser her. Ja, det må man sige. Efter han kommer op, han ser lige et punkt, hvor rytterne har... Ja, han giver det. Ja. Og så Ulrik. Klar over det faretruller, og så kører han igen Pantani. Virenque sat. Virenque smidt af. Første omkostning af Pantanis accelerationer, der fortsætter. Pantani. Botelho lige efter. Armstrong stående, Ulrik siddende. Så kører Botelho ud. Han er helt taget over og angriber igen. Eller lurer på angreb i hvert fald hele tiden. Det var det nærmere sig de sidste 5 kilometer. Virenque koger og kommer op. Og så kører Pantani igen. Pantani, ny acceleration. Beloki efter ham. Og dengang er det Eras. Pantani, Beloki, Eras. Og kan Armstrong blive ved? Ulrik sætter tempoet. Armstrong efter ham. Han river og flår i den gruppe, Pantani. Man kan simpelthen ikke få den flået over. Ham her, han betaler. En kæmper. Og så er det kun moralen, der kan holde ham op. Men vi så jo Pantani før. 24 sekunder, op igen, og så forbi. Og her siddende hele tiden, og flå i frontgruppen. Ja, for det er jo også den gentagelse, accelerationen, repetitionen, hele tiden. Det koster de andre at udligne afstanden. Hvis ikke man tager det så stenroligt som Armstrong. Men han kan sagtens med de accelerationer opnå at ryste endnu flere af sig. En Ulrik siddende, ja, som en kamel i denne ørken. Rolig, det er Beloki. Jeg vil tro, at
at Bottero vil være en kandidat til at blive sat af ved næste acceleration. Ullrich kører sit tempo. Pantani lægger sig bag Armstrong. Vi ser et nyt stort Dannebrog. Men det er stærkt, moralsk meget stærkt af Pantani at komme tilbage efter at være sat, at holde sig, miste det ene sekund efter det andet, og så komme tilbage. 3 sekunder igen. Undskyld, 3 kilometer igen. Og det er Ullrich i vinden på det høje bjerg Mont Ventoux. Ja, det er en fantastisk vej hen til observatoriet. Op til observationsstedet heroppe, som ligger i 1909 meters højde. Pantani. Ja, de kigger på ham, både Armstrong og Ullrich. Hvad er det dog, han kommer med af kraftreserver? Og så kører han igen, Pantani. Pantani drøner afsted. Og så er der Armstrong, der skal svare. Det svarer ikke. Ikke umiddelbart i hvert fald. Pantani kører væk. Pantani ved at få det hul, som skal til. På vej mod de sidste 2 kilometer. Pantani sat, og Pantani kørt. Det er helt utroligt, hvad han har præsteret på den her etape. Han har gjort den uforglemmelig. Kan han gøre det færdigt? Og det ser det ud til. I dette øjeblik, Ullrich holder tempoet. Armstrong ned bagved skal ikke svare på det her. Taler med Johan Brunel. Og Bottero går efter ham. Så han var mere kandidat til at gå med. Det overrasker mig. Etappesejren. Pantani og Bottero, der har været i udbrud hele dagen stort set. Prøver at komme op til Pantani. Men nu udsættes han igen for de her ryg. Prøv at se, accelererer væk, sprinter nærmest væk. Det er så typisk Pantani, det der sker der. Sagtende farten. Det er ikke et langt jævn, det må man sige, i sammenligning med Armstrong og Ullrich. Det er simpelthen i sætvis acceleration, og så går farten ned, og så kan han igen. Jo, det er jo sådan, man knuser de andre moralt set hele tiden, når de tror, bedst som de tror, at de er ved at få kontakt med ham, komme op til ham, så giver han lige et gear til, drejer lige en gang på håndtaget. Ja, det er et slag i ansigtet. Ja. Det er det. Og vi kan se, hvad det koster. Han ramte Bottero. Han kæmper op. Og her kommer de andre op. Med Ullrich forrest. Og så kører Armstrong. Armstrong angriber. Det her var altså hans sted. Ullrich bliver siddende. Ikke noget svar. Heller ikke fra Arras. Og heller ikke fra Belocchi. Armstrong. Forbi Bottero. Og har nu kun Pantani foran sig. Og den bliver svær for Pantani. Til det lette tråd. Det er det, man kalder powerplay, det her. Lille gear. Og Pantani, der troede, garanteret har troet sig nogenlunde sikker efter at have smidt. Ja, nu kan han se, at der kommer Armstrong. Men han øger igen, Pantani. Men Armstrongs seje tråd, det er nærmest en kanonering af sig selv. Op til Pantani. Og hvad så? Ja, så har vi en forbi ham. Ja, kigger på Pantani. Nu skal han afsted. Pantani går med.
Det kan være snudt at lave det på den her måde. Jamen, det var da så man inviterede ham med. Ja, nemlig. Eller i hvert fald erkendt, at jeg helt holder ham væk. Otero hentes af Ulrik. Armstrong. Ja, flottere gul trøje kan man ikke være. Han som gang sagde, jeg vil ikke sammenlignes med Greg LeMond, som er heroppe på toppen i dag, som ser det her og kan lykønske Armstrong om et øjeblik, med at han fortsat er i gult og for en stor etape, uanset om han vinder den eller ej. Det Armstrong sagde engang, ham vil jeg ikke sammenlignes med. Han har vundet Tour de France 3 gange, og det er for stort til, at jeg overhovedet kan bringe mit egen navn ind i den sammenhæng. Ja, men det var dengang. I dag, der kan han kun sammenlignes med de allerstørste. Også større navne end Greg LeMond, faktisk. Navne som Eddy Merckx, Charlie Cole, endnu. Nej, Pantani tager ingen føringer der, det er klart. Men også en mand, der virkelig, altså, jeg synes, man får totalt demonteret de spekulationer, der var om, hvorvidt hans hold var stærkt nok på Otakam. Her bruger han det optimalt med Tyler Hamilton og Livingston her på bjerget, og så er han selv parat. Fuldstændig klar til at stå til, når han skal. Ja, det er enig med mig. Sådan var det i dag. Det er ganske klart. Og den skarphed, han disponerer afslutningen her med, som gør det meget spændende med Pantanis tilbagekomst og angreb. Og så Armstrong, som helt cool vurderer og finder det rigtige øjeblikke. Og til helt afgørende at sætte sig af med Ulrik og Eras. Og nu er der ryddet op endnu mere her. Det må man sige. 2 mand tilbage. Ja, Jimenez som er dumpe ned, og Syle som er dumpe ned. Og så Pantani angriber. Det virker som om Armstrong har stor styrke i de stænger. ...19 sekunder til Ulrik. Ja, sådan vil han helst have det, Pantani. Ja, det er en ren match mellem 2 tidligere vinder af Tour de France. Pantani 98, Armstrong 99. Det kan ikke være renere. En match mellem dem lige nu. Og man kan næsten ikke sige, at man under den ene frem for den anden og vinde den her etape. Det er så forrygende kørt af Pantani, men nu er det Armstrong, der igen øger. Og jeg tror, at Pantani nu betaler prisen for det forsøg, som var så fascinerende, så smukt. Efter at have været bagud 24 sekunder, kører op til gruppen. Han svarer igen nu. Nej, det gør han. Han kommer igen. Regulerer sit tråd. Det er ret godt kørt af Pantani. Ret godt. Det er just sagt. Det er også sygt. Det er jo fremragende, det her. Det er virkelig. Og der kigger han over. Sidst så han Poli derovre på den anden side. Så spændt op over passet. Nu handler det om sejren. Armstrong accelererer igen. En studie i stil. Begge to har meget lavt gear. Men Armstrong med en anden pumpende form for kørsel. Og Pantani ligger ind til eksplosion. Det ser så skrøbeligt ud med Pantani. Hele tiden op og ned i fart. Så må han lige pludselig gå i stå. Så kommer det igen. Så går det i stå igen. Men det er altså hans køremåde, vi har vendet os til det. Sådan er det. Og nu sidder han altså faktisk i finalen i en dramatisk etape. Ja, han har bevist, at det ikke er skrøbeligt i hvert fald. Ja, det har han. Og formen igen er der. Men han er op mod en supermand. Han er virkelig op mod den største power
man måske har set i mange år i Tour de France. Lance Armstrong, der får det, som han vil have det. Alle de bedste, og han får smidt dem af. Spørgsmålet er, kan han også ordne Pantani her i finalen? Og se, her har vi den berømte udsigt op til observatoriet, hvor målingerne af det her meget specielle klima, som er her omkring bjerget, som er en del af mystikken omkring det, kommer fra. Og lige bagved kan vi se Ulrik, gruppen komme. Men det kan kun blive en af de to her, Pantani eller Armstrong. Inde på den sidste kilometer, Armstrong accelererer igen. Pantanis fare. Ja, det kan næsten blive en regulær spurt efter så dræbende kørsel. For at se Pantani, han kigger opad, og så kigger han på næsen. Rynker sin næse. Den lille Dumbo, den flyvende elefant. Om lidt kommer det berømte sving op til observatoriet. Og se her, se hvad de kommer op af. Se dalene. De stejle bjerge, stejle stykker hele tiden. Armstrong har flere gange prøvet at øge tempoet for at komme af med Pantani. Han ved, at eksplosionen kan være der hvert øjeblik. Men trøjen, den har han så sandelig forsvaret. Med storhed. Så er det inde på de sidste par 100 meter. Pantani rejser sig. Lurer. Hvad sker der kørt? Det bliver Pantani. Pantani tager Mont Ventoux. Det er kort rundt svinget. Og Pantani først ind over stregen. Armstrong, ja, jeg ved ikke om han kunne. Han har i hvert fald ikke lyst til at svare her. Belocchi som den næste stor overraskelse på tredjepladsen. Men allerstørst overraskelse, så sandelig, at Pantani kunne komme tilbage. At han kunne tage dette bjerg, som han har ønsket sig. Ja, hele sin cykelkarriere. Det er klart, det er et af de allerstørste. En af de frygteligste, måske af alle. Det som Armstrong sagde, det kan ikke lide mig. Jeg kan heller ikke lide det, men det i dag har han virkelig vist det sin kærlighed alligevel på en eller anden måde. Det har han kysset det i gult. Og her er de to kælmefolk. Og så, ja, også en flot fightende Virenque ind. Men stor sejr til Marco Pantani, der så ud som om han var slået fuldstændig ned, fuldstændig smidt af. Og så kom han alligevel til sidst. Belot meget overraskende ind bagefter. Ja, det er overraskende. Han har kravlet op fra intetheden nærmest. Stefan. Nej, det var Mancebo. Mancebo, der kørte over stregen. Ja, det var det. Mancebo. Og der var Moreau. Moreau i mål. Og her Van der Waver. Okay, det ser interessant ud. Det er virkelig nogle regnestykker, de kommer ind, som det i det klassiske. Her Jalabert. Ja. Jalabert har altså fandt sit tempo. Han har siddet i den gruppe formentlig med de ryttere, der er lige foran ham. Og så har han kørt ind og holder et tidsforskel på 2 minutter til Pantani. Det er fornuftigt. Jeg tror, han er udmærket tilfreds med det. Det tror jeg. Nardello. Savoldelli i mål. Sylle, Jimenez. De er væk. Her kommer Escartin og Sylle. Mario Ertz foran. Afalotto. Er det Verheyen? Verheyen. Ochoa. Og så kommer Vinokurov ned bagved. Og Niklas Jalabert, utrolig flot, at han har holdt så længe. Ja, bestemt. Escartin, Sylle i mål.
Og også Ochoa og Vinokurov. Det er et sædvanligt skuespil i bjergene ved ankomsterne i bjergene. Hver enkelt kommer ind på sin plads, på sin nøjagtigt styrkeforhold kan udmåles her i målet. Ja, Sylle er nu mere end 10 minutter efter Armstrong. Og endnu en Banesto-rytter i mål. Piepoli, der trak gruppen på et tidspunkt. Og her fra helikopterhøjde ovenover observatoriet med kapellet ude til venstre og Provence længere ude, lånene længere ude. Og Defoe, Laurent Defoe og Robin ud til venstre. Og Lüttenberger. Men Laurent Defoe træder ind i de sidste meter sammen med Jean-Cyril Robin. Lüttenberger bliver passeret af Belocchi i klassementet, men holder sig ellers deroppe. Det har vi. Den barske sandhed. Giganten i Provence, det store skaldede bjerg. Og her den lille skaldede mand, der kørte så stort, kørte sig tilbage i storhed ved at vinde denne etape, denne fantastiske etape op til Mont Ventoux. Først fik vi Otakam med Lance Armstrong, der tog den gule trøje, kørte så fascinerende, så flot op der, men her hvor han til sig slået af Marco Pantani. Klassementsmæssigt, ja, der er der ikke noget at snakke om. Der er det helt klart Armstrong, der fører, men her, denne etape, dette store historiske bjerg, det har Pantani nu indskrevet sig i ved at besejre Armstrong i spurten. Han havde altså mest. Armstrong kunne ikke trykke ham ned. Han kunne eksplodere til sidst, lige give den det, der skulle til, og holde Ullrich og de andre seje væk. Men der vil være stor spredning. Der er igen i dag kørt, som om der er ved at smidt dynamit på vejen. Så er han der, Niklas Jalabert. Echeverria. Ja. Og hernede, Julik. Rabobank-folkene. Men Bobby Julik forrest. Ja. De bliver banket på plads, den ene efter den anden. Julik helt færdig i Tour de France. Altså i hvert fald med de illusioner, han har haft om en plads højt oppe i klassementet. Og det samme gælder også Michael Bogert. Det er overstået. Bogert sidder, og der står ude til højre og trykker her cyklen over stregen. Ja, stedet, som har set så mange dramaer heroppe. Max, som faldt om. Simpson, som døde. Zigzagget op, døde. Og et sted, som er fyldt med magi. Og her en mand, ja, magi. Og det magi, det er han ventede på. Han har sagt, at jeg kører på min spontanitet. Jeg kører på, at jeg tror, jeg kan lave mirakler. Det gjorde han så sandelig i dag. Marco Pantani, vi skal også sige, at Wouters er kommet i mål. Men altså langt efter. Og Pantani, ja, her er på et tidspunkt, det er studier udefra, hvor han var alene. Hvor han kæmpede for at komme op stadigvæk. Ja, det er imponerende. Det han har lavet er meget imponerende. Madouas kommer i mål. Nico Matan. Ja, sandheden for ham. Og her Tyler Hamilton og Bogert. Bogert først, og så Tyler Hamilton, der spørger, hvem der vandt etappen.
Og han så helt overrasket ud. Han kiggede op og løftede hovedet, åbnede øjnene. Og her ser vi så de nye tal. Armstrong har øget fra 4.14 til Ullrich til et forspring på 4.55. Pantani ikke inde blandt de 10 første, men en stor meriterende sejr til ham. Reingard på 6. pladsen, Beloki på 3. pladsen. Moreau holder sin 4. plads. Eras 7. pladsen. Ochoa nummer 9 nu, og Lüttenberger ned på 10. pladsen. Og den gule trøje, ja, den kan ikke sidde på et mere rigtigt sted end på Armstrongs overkrop. Det kan den ikke.